Vi er hos dem, der administrerer den offentlige sektor i Danmark. Vi er her på et kontor med kontorfolkets redskaber, med administratorernes computer, skriveborde, blyanter, kuglepenne, plastikcharté, papirsbunker, systemer, lovsamlinger, retningslinjer osv. osv. Noget af det, som vi interesserer os levende for i Institut for Ledelse og Forvaltning, det er, hvad administratorer egentlig laver, når de går på arbejde i den offentlige sektor. Hvad handler det administrative arbejde om? Hvad er det for en faglighed, administratorer bærer på? Kan vi tale om administration som en profession? Og hvilket sprog har administratorer om deres daglige arbejde og deres faglighed? Det var noget af det her, som jeg satte mig for sidste år at undersøge, da jeg fik mulighed for at være på feltarbejde i Udenrigsministeriets HR-afdeling. Jeg tog, så at sige, tropehatten på og rejste afsted til Udenrigsministeriets HR-afdeling, hvor jeg var en flue på væggen, kunne man sige, i nogle situationer, i en uges tid i denne her afdeling. Og noget af det, som kom til at optage mig, fordi det gik igen og igen og igen, det var nogle bestemte ord, som administratorer i denne her afdeling så ud til at bruge om deres arbejde, når de talte med mig, eller når de talte med hinanden, når de talte i telefon, og så videre. Det var altså en række ord, som i løbet af denne her uge blev nærmest som et mønster. Alle de her ord, som jeg hørte, mens jeg var i HR-afdelingen i Udenrigsministeriet, hvad kunne de pege på, når man, som jeg er interesseret i at forstå, hvad administrationsfaglighed er? For mig kom alle de her forskellige ord, der gik igen og igen, til at pege på, at administrationsfaglighed i hvert fald har eller går på 3 ben. Det ene ben handler om at styre alle de her ord, der handler om systemer og procedurer og retningslinjer. De handler i bund og grund om at styre. Altså administratorer, de styrer omsættelsen af lovgivning til noget, der er gavnligt for borgere og samfund. Og hele den proces, den skal styres. Det andet ben handler om, at administratorer har brug for at kunne orientere sig, så at sige. De har brug for at have et kompas på armen hele tiden, for at finde ud af, det de laver, skal det opad mod det politiske niveau, eller skal det ud til borgere og ud til samfund og bruges der. Alt efter, hvor det de laver skal hen, så skal det have en toning eller en nuance. Så det andet ben i administrationsfagligheden, tror jeg, handler om at kunne orientere sig, altså at have et kompasur på armen. Det tredje ben, som administrationsfaglighed går på, det tror jeg, det handler om det, man kunne kalde det bløde, altså at have fornemmelse for, hvornår noget skal ske i den offentlige organisation, fornemmelse for politik, fornemmelse for samarbejde, altså fingerspidsgefühl, som i bund og grund i det her tilfælde i HR-afdelingen handlede om at være nogle af dem, der hjælper andre mennesker på vej med det, de nu har brug for. Det handler administrationsfaglighed også om.